Kære ekspeditter, velkommen til Düsseldorf. Velkommen til Expedit stand. En helt fantastisk stand, som kun er blevet til grundet et fantastisk arbejde, der er gjort blandt en masse ekspeditmedarbejdere. Så lad os gå en tur ind på standen. Som I kan se, så er der allerede kunder på besøg, selvom det er søndag. En søndag i Düsseldorf. I øvrigt i fantastisk vejr, 16 grader. Jeg håber ikke, at I fryser for meget derhjemme. Men når man kigger på de muligheder, standen byder, så kan vi have mange kunder her. Og det har vi også haft. I kan se her, at vi har et fantastisk barområde, hvor vi har mulighed for at servere nordisk øl, nordisk vin, nordisk gin, nordisk whisky. I kan se her i baggrunden, der kører nogle videofilm, 3D-animeringer, som viser, hvilke muligheder, hvilke butikker vi har bygget. Alt i alt en fantastisk opbygning, og kun noget, man næsten kan få tårer i øjnene over, at det er blevet en realitet. Så endnu en gang, kære ekspedit, vi har gjort noget fantastisk, som bliver til glæde for vores kunder, som forhåbentlig bliver til glæde for alle medarbejdere, og man kan kun blive høj af det her. Så det var en tur rundt på vores stand i Düsseldorf.